Jeg har lovet en rundtur indenfor. Selvom der i dag er rigtig dejligt udenfor, og jeg lige tager et hvil efter jeg har gjort ren, så får jeg lige en rundtur i det rengjorte, men ikke indflyttede hjem. Ja, man kommer ind her, og så er man sådan set i stue, ekstra værelse, spisestue, arbejdsrum og det hele med en dejlig udsigt. Så er der køle-fryseskab. Endnu en dør ud, hvor man kan gå op i fronten. Det er lidt lettere. Der er ret smalt, hvor man skal gå her fra den ene ende til den anden. Så er der bade og bruser og toilet. Heldigvis elektrisk. Også med en dejlig udsigt fra toilettet. Pantry, køkken, styrhus, kogeplader, en lille ovn. Ja. Så er det styreting. Ja. Og tavlen her, hvor man kan tænde og slukke for alle ting. Her kan man lige stille varmen lidt, hvis man skulle have. Så der er 3 radiatorer, så det går ret hurtigt. 4 faktisk. For der er også en dernede. Så er vi i soverummet. Ja, hvor man kan ligesom ligge og nyde udsigten. Og her er der også masser af ligesom opbevaring. Og endda en lille bitte vaskemaskine. Ja, man skal prøve den her, hvor man hænger sit tøj på bøjle. Herude ved skroget. Det var vist turen. Som I kan se, skal I være velkomne.